Hej, jeg er Zoe fra Contact Saddlery. Sammen med dygtige sadelmager har jeg udviklet kontaktsadlerne. Kontaktsadlerne er dressur- og springsadler i traditionelt engelsk design, som er fleksible på længderetningen, fleksible på diagonalen, og så er de fleksible fortil, fordi de ikke har noget kopjern. Et af de mest stillede spørgsmål om kontaktsadlerne er netop, hvorfor har de ikke noget kopjern? Og i denne her video vil jeg forsøge at svare på det spørgsmål. Der findes ikke ret meget dokumentation om, hvad der sker under en sadel, når hesten bevæger sig. Så derfor besluttede jeg mig for at lave min egen lille, helt uvidenskabelige undersøgelse af det, og det er dele af den undersøgelse, jeg vil vise jer nu. God fornøjelse. Til forsøget har jeg skilt en gammel bomsadel ad. Sadelklapperne er fjernet, så man kan se bom og bomben. Polstringen kan også tages af, så man bedre kan se de ufleksible dele. Her ses undersiden af bommen, hvor man kan tydeligt se, hvor polstringen har siddet, og hvor smalt et stykke i hver side, som bommen har at hvile på. Bombenene er enderne af kopjernet, som stikker ud forrest på bommen. Kopjernet er fast og kan ikke give sig på nogen måde. Til nogle af forsøgene skal der også bruges en fodervægt. Denne vægt kan veje op til 25 kg, og når den røde pil peger lodret ned, svarer det til 13 kg. Først vil jeg lige lave en hurtig gennemgang af nogle muskler, som kommer i direkte kontakt med sadlen og specielt kopjernet og bombenene. Her er skulderbladet markeret med grå. Den grønne er musklen serratus, som blandt andet er med til at trække skulderbladet tilbage. Den røde viser den lange rygmuskel latissimus dorsi, som det meste af sadlen ligger på. Den er desuden med til at føre overarmen tilbage og dermed bøje skulderleddet. Den blå er trapezius, som er involveret i ekstension af halsen, og som har stor indflydelse på skulderbladets bevægelse i alle gangarter. Den lilla er triceps, som er med til at strække albuen. Den sorte plet viser det område, hvor sadlens bomben påvirker hesten. Der går altså muskler forbi dette punkt, som har med bevægelse af hele hesten at gøre. Hvad sker der under sadlen, når der lægges vægt i bøjlen? Ved ca. 13 kg træk i stigbøjlen ses her, hvordan kopjernet trækkes ned om hesten og bombenet trykkes ned i muskulaturen. Med en rytter i sadlen overstiger trækket let 13 kg, for ikke at tale om, når rytteren sidder op fra jorden ved at træde i bøjlen. Ved ca. 10 kg træk ses det samme på denne hest. Her har jeg taget polstringen af sadlen, og her ses det endnu tydeligere, at kanten af bommen og bombenet trykkes ned i muskulaturen ved bare 13 kg træk. Og det samme her, også ved ca. 13 kg træk. På den lidt smallere hest ses det også tydeligt ved bare ca. 10 kg træk i bøjlen. Her ses det område af sadlen, som tager mest vægt ved træk i bøjlen fra sadlens underside. Her laver jeg samme træk i bøjlen på en kontaktsadel, og her er det hele sadlen, som trækkes ned mod hesten. Og her ses det, at der er god plads til skulderbladet i kontaktsadlen, selvom der er belastning i bøjlen. Her ses træk i bøjlen fra den modsatte side af hesten. Bombenet trækkes ind mod hesten ved bare 13 kg. Hvad sker der, når forbenet bevæger sig? Her strækker jeg hestens ben frem og trækker det tilbage. Hold øje med, hvad der sker under bombenet. Og her det samme i en kontaktsadel, hvor der er plads til, at skulderen kan bevæge sig.
Hvad sker der under sadlen, når hesten bøjer? Her kan du se, hvad der sker, når hesten bøjer. Hold igen øje med, hvad der sker under bombenet. Under forsøgene oplevede jeg, at hestene ikke var helt så villige til at bøje sig med bomsadlen på, og de kunne ikke strække sig helt så langt efter en godbid. Jeg benytter denne øvelse for at sikre, at hesten også bøjer i brystkassen og ikke bare nøjes med at bøje i halsen. Og det er tydeligt, at det er, når hestene er nødt til at bøje i brystkassen for at række længere om, at de begrænses med bomsadlen på. Her viser jeg eksempler på, hvad der sker med sadlen bagtil, når hesten bøjer i brystkassen. Nogen tænker måske, at hesten jo ikke har brug for at kunne nå op til sit bagknæ under rytter. Men se her, hvad der sker med sadlen, selvom hesten ikke rækker hovedet bagud. Der vil altid opstå en vis mængde friktion under en sadel, og specielt under den bagerste del af sadlen. Men det stive kopjern får sadlen til at flytte sig mere bagtil, end når sadlen er fleksibel fortil, så den kan forme sig efter hestens bøjning. Her med kontaktsadlen på ses mindre bevægelse af sadlen bagtil, når hesten bøjer sig. Og da sadlen er fleksibel, har den bevægelse, der er, mindre effekt på hesten, så den er mere villig til at bøje sig i kontaktsadlen uden kopjern, end den er i bomsadlen. Her i skridt kan man se, at sadlen skubber sig til siden bagtil, fordi hesten bøjer sig til, hvad der svarer til en 10 meter volte. Her er vi gået indenfor i en mørk stald. Gjordstropperne er lagt op over sadlen, så de tager mindst muligt af udsynet. Og så har jeg lagt en lille lampe ind i sadlens kammer for bedre at kunne se, hvad der sker, når hesten bevæger sig. Her kan man se, at sadlen slipper mere på midten, når hesten bøjer, og at den kommer til at hvile kun på bombenet og på den bagerste del af sadlen. På denne hest er sadlen tydeligvis for smal med polstringen på, men det er alligevel tydeligt, at der er stor forskel på, hvor meget sadlen slipper på midten, når hesten er ligeudrettet og når den bøjer. Når gjorden spændes, trækkes kopjernet ned omkring hesten, og det stramme kopjern får hesten til at trykke sig for at kunne være i det. Så selvom sadlen her ser ud til at ligge ned på hesten, så begrænser sadlen hestens bevægelse betydeligt. Og trykket koncentreres på bombenene og på den allerbagerste del af sadlen. Skridt er den gangart, hvor hestens ryg har mest diagonal bevægelse. I trav giver det et større afsæt med bagbenene, så ryggen får en mere opadgående bevægelse ind i skridten. Her i trav på en lidt større volte kan hesten bedre få kraft i afsættet, så det er tydeligere her, hvordan ryggens bredde hele tiden ændres bag ved skulderbladene, der hvor et kopjern ville være placeret. Og så er det også tydeligere, hvordan kurven over hestens ryg ændrer sig for hvert moment i traven. Hvad sker der under sadlen, når ryggen løftes og sænkes? Her viser jeg med bomsadel på, hvad der sker, når hesten løfter og sænker ryggen. Hold øje med, hvor stor forskel der er på, hvor og hvor meget sadlen hviler på bombenet. Og læg også mærke til, at det ikke er så synligt her, hvad der sker under den midterste del af sadlen.
Og her løft og sænk af ryggen med bomsadlen uden polstringen på. Så er det tydeligt at se, hvordan sadlen går fra at hvile på hele enden af bombenet til at hvile på spidsen af bombenet, når ryggen løftes. Og når ryggen sænkes, presser skulderbladet op mod kopjernet. Her er nogle eksempler på, hvordan det ændrer på, hvor godt sadlen slutter til, når hesten løfter og sænker ryggen. I princippet betyder det ikke noget, om sadlen slipper med en halv millimeter eller med 5 cm. Der hvor sadlen ikke hviler på hestens ryg, der bærer den ikke, og trykket må derfor koncentreres et andet sted. På disse optagelser er det tydeligt, at når ryggen løftes, så bliver ryggen bredere under bombenene, og sadlen løftes, så den ikke længere hviler på midten. Der er forskel på muskulaturen hos heste, som rides i traditionelle sadler med kopjern, og heste, som rides i en kontaktsadel uden kopjern. Denne hest rides i en almindelig sadel med kopjern. Den mangelfulde muskulatur i overlinjen og de udtalte fordybninger bag ved skulderbladene er ikke et ualmindeligt syn. Til sammenligning ses her eksempler på heste, som bliver redet i kontaktsadler uden kopjern. Og her ses en meget mere fyldig muskulatur og ingen fordybninger bag ved skulderbladene. Udover det man kan se på hestens muskulatur, så giver det, at kontaktsadlerne ikke har noget kopjern, hesten større bevægelsesfrihed, og der opstår mindre friktion under sadlen. Og så kan sadlen følge ændringer i hestens bredde og kurve af overlinjen, så trykket af rytterens vægt fordeles på et stort areal, uanset om hesten løfter eller sænker ryggen. Helt konkret giver den større bevægelsesfrihed en hest, der er mere villig til at bøje sig og svinge ryggen opad, samt en bedre og mere jævn udvikling af muskulaturen i overlinjen. Du kan læse mere om kontaktsadlerne på www.contact-sado.com. Tak fordi du kiggede med.